DI-Teknik er en af Danmarks mest erfarne leverandører af BESS-installationer og avancerede energiløsninger. Hos DI-Teknik leverer vi anlæg i alle størrelser, fra mindre systemer til store installationer med tocifrede megawatt. Altid med fokus på sikkerhed, driftsstabilitet og fuld integration til det danske elnet. Med stærke in-house kompetencer og mange års praktisk erfaring leverer DI-Teknik totalløsninger, fra projektering og installation til idriftsættelse, overvågning og løbende service. Battery Energy Storage Systems, også kendt som BESS, er en hurtigt voksende teknologi, der styrker stabiliteten i vores energisystemer. BESS lagrer strøm, når der er overskud i elnettet, og leverer den igen, når behovet er størst. Det betyder færre dyre spidsbelastninger, en mere stabil strømforsyning og mulighed for at udnytte eller handle med overskudsenergi. Formålet er klart: at lagre energi, når prisen er lav, og sælge den, når den er høj. Samtidig leverer anlægget kritiske støttetjenester til elnettet. Batteriet stabiliserer elnettet gennem Frequency Control Ancillary Services ved at udligne frekvensudsving og levere strøm ved pludselige udfald. Det giver forsyningssikkerhed og en ny indtægtskilde. For at få det fulde udbytte af et BESS-anlæg kræver det mere end teknologi alene. Det kræver erfaring, systemforståelse og en samarbejdspartner, der kender både elnettet og teknologien bag. I takt med, at Danmark bevæger sig mod en grønnere fremtid og et mere ustabilt elnet, bliver behovet for fleksible energiløsninger kun større. Har du brug for en partner, der kombinerer teknisk know-how, skaber økonomisk værdi og bidrager til den grønne omstilling, så tag fat i DI-Teknik.